Malte, kig! Oh, fuck! Tobias! Hvorfor er vi sure? Fordi den gik i stykker! Hvad gik i stykker? Vores firkant! Hvad var den lavet af? Den er lavet! Pinde! Hvor kommer pinden? Hvor kommer pinden fra? Træer! Og hvad hader vi? Træer! Ja! Hvad kæmper vi for? Hver eneste træ! Nej, for vi vil ikke dø, og de producerer ilt. Hver pind. Nej, der er et døde træ. Hvad døde træ? Det skal vi dræbe. Shit. Så er det Tobias. Oj! Oh! Hey! Fuck, den er retarderet. Vel, var der lige en bi der? Drengen skal give den. Ja. Giv den, Tobias. Han giver den. I den vej. Fuck, jeg pisser på et Bedre pind. den vej. Okay. Hey, dreng, jeg skal lige finde en pind af pind. Her, hej, nej, Malte, vældig. Hej, velkommen til Maltes Yeet Show. Og hvad yeeter vi med i dag, Malte? En fucking retarderet lortepind. Og hvad gør vi? Vi hiver den afsted. Hvorhen? Ude i det henside. Derovre. 3, 2, 1 og yeet! Wow! Woohoo! Fandme lækkert. Malte, han laver sin dejlige hula-bulla dans. Skal vi pisse sammen? Ja, ej. Og nu skal vi alle sammen tisse. Nej, hallo, Anton. Nu skal vi alle sammen tisse. Tobias han går og tisser derovre.